Jeg hedder Mie Højlund, og jeg er playmaker slash venstreback. I dag der skal vi lave en forsvarsøvelse, hvor jeg skal bruge Fie her som min hjælper. Den handler om bevægelighed og at man skal have en hurtig reaktionsevne. Og det vi skal, det er, at Fie hun stiller sig her med bolden, og jeg ligger mig lige så stille ned. Og lige så snart Fie hun dribler, så skal jeg op og takle. Senere hen kan man udvide den således, at man laver en finte, hvor Fie hun dækker 50% op. Men det kan man tage senere hen. Så gør vi den lige hurtigt. Det er en god idé at lave den her i opvarmning, eller i løbet af opvarmning, hvor man går to og to sammen, og så udfører den her øvelse. Og så skulle man helst blive en bedre forsvarsspiller hen ad vejen.